Jensen kommer hjem fra en meget travl arbejdsdag. Hun kan ikke forstå, at der ikke er noget lys ude på hendes badeværelse. Så hun går derud og prøver stikkontakten, men den virker ikke. Der kommer heller ikke noget lys ind i sprækken ved vinduet. Så tager hun en lommelygte og lys. Og der er mange stiger. Så løber hun væk. To dage senere er hun hos psykolog. Benene er der, jeg bliver bare desperat. Jeg kan ikke klare det. Jeg bliver sådan helt... Jeg tror, du har brug for at blive hypnotiseret. Først skal du slappe fuldkommen af. Luk alle tanker ud af hovedet. Nu skal du forestille dig, at du sidder og ser tv, og et program med bier. Derefter skal du slå lydet til. Så skal du forestille dig, at det bliver i sort-hvid. Når du har gjort det, skal du forestille dig, at tv'et bliver mindre og mindre. Når det til sidst er helt væk, må du åbne øjnene igen. Tror du virkelig, det virker? Ja, der er en masse, der ikke tror på det. Men når de så har prøvet det, kommer de altid tilbage og siger overraskende, at det har virket. Så spiller vi nu? Ja, det gør vi. En uge senere er hun tilbage hos psykologen. Nu skal du bare høre. Der skete det mærkeligste. Jeg sidder i min have og spiser frokost, som så ofte før. Lige pludselig kommer der så biler. Men det er jo ikke usædvanligt. Det usædvanlige, det er, at jeg vil ikke bange. Jeg har ikke lyst til at løbe eller skrige. Og jeg gør det heller ikke. Det mærker ikke farligt, og der sker jo heller ikke noget. Nej, hvor er jeg glad for dine vegne. Nu er du fuldkommen kureret. Jeg synes, du skal lade være med at komme her mere, fordi din angst er fuldkommen væk. Tak. Hej hej. Sådan endte det for Anne Jensen.